Nå, er det sorte pige? Er det sorte pige? Hvad? Er det Freja? Jeg tror, det er Freja, der står der. Ja, det er Freja. Mor gik. Hey, mor gik. Ja. Går man op til de 2 hanner, der ligger deroppe. Og så ligger jeg mig lige her midt oppe i det hele, siger hun. Der ligger de her smålejer. Jeg kan se, det er Slipsefar og den brune og Freja. Og hvem har vi så herovre? Der står der og ser DVD'er. Er det dig? Ja. Hvem er det? Nå, så er der en, der leger her. Heromme bagved. Mor ligger der og holder øje, ikke? Ja. Dygtig. Jamen, så kan man da grave herop. Høp. Nej, det er bedre med mine sko, ikke? Så nogen som mig, de er jo smarte, de putter sig sammen i en masse kasse eller